kunstig intelligens kommer til at fylde rigtig meget i samfundet. Og vi bruger det allerede på rigtig mange områder. Mulighederne er blevet endnu større med ChatGPT og andre såkaldte sprogmodeller. Vi kan bruge kunstig intelligens til diagnoser i sundhedssektoren, automatisering, dataanalyse, vejrudsigter, ressourcestyring, miljøovervågning, navigationssystemer og mange, mange andre ting. Men udfordringen med kunstig intelligens er, at selvom det kan bruges til utroligt mange ting og løse mange forskellige opgaver langt hurtigere end mennesker kan, så har det også sine begrænsninger. Det er ikke menneskelig intelligens. Det er ikke social intelligens. Kunstig intelligens begår fejl, og vi skal være på påpasselige med ikke at overvurdere, hvad systemerne kan i forskellige situationer. Derfor er der brug for lovgivning på området. I EU er der den 8. december 2023 indgået en politisk aftale om europæisk lovgivning for kunstig intelligens. Og denne såkaldte AI Act er nu på vej til endelig godkendelse i EU's lovgivningsproces. Men hvad er egentlig kunstig intelligens? Hvis man skal forstå de der hvad der ligesom ligger inden for kunstig intelligens, så kan man starte med ligesom at dele det op i to kasser. Og den ene kasse er det, der hedder symbolsk kunstig intelligens, og den anden hedder subsymbolsk. Hvor, og det subsymbolske, det er der, hvor ligesom det meste af, af, machine learning eller maskinlæring ligger. Så, så, så lad os lige starte dernede så, okay? hvor vi har maskinlæring. Så her er ideen, at, at vi, at, at, øh, vi skal bygge et computerprogram, som lærer af sin egen erfaring. Som, som, ikke nødvendigvis ved noget om verden til at starte med, men som ligesom lærer efterhånden at, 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 genkende ting. Simple eksempler her kan være sådan noget som billedgenkendelse, at vi skal kende forskel på hunde og katte, eller sådan noget, og så, skal vi, så skal vi give den en masse billeder af hunde og sige, at det er hund, en masse billeder af katte, sige, at det er kat, og så lærer den efterhånden at genkende mønstre i det her. Og det er der, hvor vi bruger neural netværk. Så neural netværk er en del af maskinlæring, fordi der findes også andre teknikker. Altså det, det er sådan set rimelig broget. altså det er jo ligesom at lave sådan et eller andet kort over planeter eller sådan noget, hvor der, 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 der er en masse forskellige steder, man kan tage hen og gøre forskellige teknikker, og så nogle planeter har nogle måneder og sådan drejer rundt og så videre. Ikke? Så, så hvis man skal have det der fulde blik af alle teknikker og, og tilgang inden for kunstig intelligens, så tager det lidt lang tid. Men, men, <laughs> men altså inden for maskinlæring, så den generelle idé om computeren, der lærer, den, den, den mest betydningsfulde, lad os så bare sige det, ikke? den mest betydningsfulde teknik er de her netværk. Og det er så en specifik måde at lave maskinlæring på, som, som, som er netop er inspireret af, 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 den, af den menneskelige hjerne. Så det at vi har nogle neuroner og neuronforbindelser, og det man så gør, det er, at man justerer på de her neuronforbindelser, øh, og hvordan de ligesom aktiverer hinanden. Så, så det er egentlig på en sin vis, skal du sige, det er sådan et forsøg på at lave en kunstig hjerne, ikke, som lærer ligesom den menneskelige hjerne. Som, som lærer at genkende forskellige mønstre, og, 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 og som så kan, ja, kan bruges til det. Øhm, okay, så, og så er der, men, det, men så er der sådan en helt anden, det symbolske er sådan en helt anderledes tilgang, fordi hvis vi tænker på det her subsymbolske neurale netværk, det er noget med ligesom at, at, at kigge på, jamen, hvad, er det, hvad er det, hjernen er bygget op af, altså det er noget med nogle neuro, neuroner og neuronforbindelser, så det er bare sådan meget meget lavt abstraktionsniveau i virkeligheden, ikke? Så den anden tilgang til kunstig intelligens, det er at kigge på sådan det allerhøjeste niveau. Det er sådan at tænke på, jamen hvad er det for nogen? Hvordan, hvordan, bruger jeg min tænkning og min logik og min planlægningsevner, hvis jeg sidder og spiller et spil skak eller sådan et eller andet? Ikke? Hvad er det for nogle træk, jeg overvejer? Og så overvejer jeg, hvis jeg gør det, så sker der måske det, og hvis jeg gør det, så sker der måske det. Og der bruger jeg sådan, okay, jeg bruger nok mange mentale øh, former for processer, men noget af det er jo, at jeg, at jeg eksplicit overvejer konsekvensen af mine forskellige mulige træk, og jeg kan ligesom bruge sprog, eller hvis jeg skal planlægge en, en ferierejse eller et eller andet, ikke, så bruger jeg også sådan, jeg bruger min sprog og min tænkning. Og det er jo sådan nærmest det højeste niveau af, af, af menneskelig tænkning, altså vores sådan bevidste, logiske, sproglige Resonering, og det er det, man prøver at efterligne inden for det, for det symbolske. Altså hvor man siger, at i stedet for sådan at efterligne de mindste dele i hjernen, så prøver vi direkte at efterligne nogle af de, de højeste niveauer af tænkning. Men der, hvor neurale netværk og maskinlæring er meget mønsterbaseret, altså det er noget med at lære at genkende mønstre, så er, er det symbolske det er sådan meget regelbaseret. Øh, så du kan fx bygge en skakcomputer. Okay, så du fodrer den med reglerne for skak, eller du fodrer den med reglerne om, ligesom, hvordan, hvordan den skal søge efter de mulige træk, og hvad der tæller som et godt træk osv. Så det er meget sådan en menneskeskabt verden. Øh, og, det, og det kan man sige, det er, men det er ikke unaturligt, fordi altså et klassisk computerprogram, som ikke er kunstig intelligens, der er det jo nogle mennesker, der sætter sig ned og tænker over, men hvad, altså hvad skal lad os nu sige, at det var sådan en robot her. Hvad skal robotten gøre? Så skal den gå to meter frem, og så skal den dreje til venstre, og så skal den gå to meter frem igen, og så skal den gøre det ene og det andet. Så det, vil være, altså vi jo ikke kalde kunstig intelligens, men det vil være den ligesom det basale form for programmering af en maskine. Det man så gør i det symbolske, for eksempel inden for sådan noget som planlægning, det er, at man så siger, at du, du har nogle regler, for, altså du har nogle mulige handlinger, og, og, så har du måske et mål, altså man skal opnå et mål. Det kunne være, at robotten skal hente en kop kaffe eller sådan et eller andet. Men så finder den så selv ud af, hvordan, hvordan, den kommer ligesom hen til den øh, kop kaffe ved ligesom at sammensætte de her øh, handlinger. Som, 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 på en måde er lidt regelbaseret, ikke det her med, ligesom, når man, og så skal man tænke over, jamen, hvad er konsekvensen af de forskellige mulige, mulige handlinger. Så, så er der sådan noget som ekspertsystemer. Det, det ligger sådan her op i det symbolske, fordi det er noget med at indkode viden, og også noget med at have nogle regler. Og hvis man ser på det er noget, i dag vil vi opfatte det som meget simpelt kunstig intelligens, men altså hvis du ser på sådan noget som rutefinding i, en, ja, altså i Google Maps eller et eller andet, ikke? Så, så ligger det også op i det symbolske, fordi du har, sådan en, du har en meget eksplicit repræsentation af, at okay, jeg er her på kortet, jeg skal herhen. Jeg kan, køre, jeg kan køre lige ud, eller jeg kan køre til venstre, eller jeg kan køre til højre. Hvordan skal jeg ligesom sætte de her valg sammen for at komme frem til mit, til mit mål? Der hvor vi har maskinlæring, så er neural netværk en del af det, en ret stor del. Og deep learning er så igen en ret stor del af det. Fordi deep learning er sådan set bare en, en speciel type af neural netværk. Men stort set alle de neural netværk, vi laver i dag, er deep learning i netværk. Så, så det, du kan også sige, at det er en rebranding af neural netværk. Så, så, så på den måde så, så i princippet mange gange når vi når folk siger uh, machine learning uh, og neurale netværk og deep learning så er det så, så er det faktisk det samme de snakker om. Ikke? Men sådan er det jo okay, Kært Barn har mange navne og, og det har de så også her. Og det, det er selvfølgelig med til at øge forvirringen, men men det er sådan det er. Ikke? Og så og så er der anvendelsesområderne, fordi når vi så snakker computer vision og NLP, sådan natural language processing, og, og, og sådan noget. Der er sådan forskellige kategorier af, hvad vi, hvad vi bruger det her til. Og det, jeg egentlig har snakket om indtil nu, det, det, er, hvad hedder det? det er teknikkerne. Det, der er jo sket for eksempel i, i computer vision, er jo, at de også er begyndt at, at bruge deep learning, altså dybe neural netværk og sådan noget, men, men de har haft en tradition, som måske, øh, mindede lidt mere om det, om det symbolske og prøve at finde nogle regler for, hvordan vi kan genkende forskellige ting og sådan noget. Så det viser, at, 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 at det, det, handler, det handler mere om, om det handler mere om teknikkerne, end det handler om domænet, altså som man anvender det på. Også hvis man ser på, på NLP, altså håndtering af naturligt sprog, så har der jo været nogle teknikker, som, som var meget specifikke, for sprog og for oversættelser og sådan noget, men det er jo i dag også baseret på neuralt netværk. Det vil sige samme teknikker, okay, de er justeret og modificeret og videre, men det er samme grundlæggende teknikker, som man bruger til billedgenkendelse. Så jeg tænker, det handler meget om, altså det handler meget om de, om de der værktøjer, vi har i værktøjskassen, mere end det handler om, hvad, hvad, vi, altså om vi så... Så den her hammer, vi har, den kan bruges til mange forskellige ting, som i øvrigt også burde være tilfældet, fordi det handler om kunstig intelligens, det vil sige, det handler jo faktisk dybest set om at lave værktøj. Det handler om at lave noget, som ikke kun kan løse et meget lille snævert specifikt problem. Eller i hvert fald det er det, som er, er drømmen for kunstig intelligens og kunne det. Der er dog efter alt sandsynlighed lang vej, før vi når der til, at kunstig intelligens bliver et værktøj, vi kan stole på, hvis det nogensinde sker. Vi må leve med at kunstig intelligens er meget forskellig fra menneskelig intelligens. Og derfor har vi brug for lovgivning og forsigtighed i anvendelsen. jeg, jeg tror meget af det handler om at kigge på for, eller det er sådan, jeg ser på det er at, at kigge på forskel mellem menneskelig intelligens og så og så kunstig intelligens, ikke? Altså fordi på en eller anden måde så har vi allerede udviklet masser af retningslinjer for, for mennesker. Øh, og vi er måske ikke helt tilfredse altid, vel? men vi har dem trods alt. Så, så hvorfor kan det være, at vi overhovedet synes, at det er relevant at gå ind og lovgive for, for maskiner? Øh, jamen det er så, fordi de ikke er mennesker, selvom, selvom vi prøver at gøre dem intelligente, så er de så ikke mennesker. Altså, så, så det der jo på en eller anden måde er relevant i forhold til lovgivningen, det er at sige, jamen, hvad, er, altså, hvad er det så, de ikke kan, eller hvorfor er de anderledes, eller hvorfor kan vi ikke have tillid, eller hvorfor skal vi lovgive os? Og der er jo utrolig mange aspekter i det. Men man kan sige, at noget af det er jo, at, at når vi netop ser på de her selvlærende systemer, øh, altså inden for maskinlæring, inden for det subsymboliske kunstig intelligens, så, så, så øh, er der jo lidt sådan et problem omkring, at, at når, når, når den måde, man ender med at, at handle i verden på, er, er, er noget, der kommer af at have lært erfaring så er det en lille smule uforseeligt, hvad man, hvad man præcis ender med at gøre i alle tænkelige situationer. Fordi der er jo kæmpestor forskel på, at du programmerer en lommeregner til at kunne alle regnereglerne. Eller du har en eller anden robot, du siger, Nå, for eksempel 2 plus 3 er 5, og 3 plus 5 er 8, og, og sådan noget. Ikke? Og, så, og så kan det godt være, at den bagefter siger, at ja, og 8 plus 5 er, er, er 13, eller hvad det nu er. Jeg er så god til at regne med <laughs> og, og så siger jeg, ja ja, du har, nu har du fanget den, ikke? Og, det har den så måske, men det kan godt være, at den en eller anden dag, så er der et eller andet, hvor den så ikke har fanget, eller så kan den ikke lægge nogle tal sammen, som er større end 10, eller, eller, eller hvad det nu er. Ikke? Og den, det, den, problemstilling har man, og det er jo også, ligesom, også, det, der man har set med, for eksempel, der har været nogle død, dødsulykker med, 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 føreløse biler af forskellige slags og forskellige typer autopiloter, blandt andet Tesla, som, som har ligesom overset en lastbilanhænger og troet, at det var et, et, et motorvejsskilt og tænker, at den fiser vi der bare under, og det gør man så ikke, når det er en lastbilanhænger. Og, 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 og så, har den, så har den ligesom skrællet, skrællet taget af bilen. Ikke? Og så kan man tænke, Jamen, har de ikke testet deres system og sådan noget? Ikke? Jo, jo, selvfølgelig har de testet det, men jeg de har bare ikke lige testet det lige præcis på det der scenarie. Så, så, og der kan man sige, at det, så på den måde er det anderledes. Ikke? Det er også fordi, de, altså de der systemer bliver så store og komplekse, fordi hvis du bygger sådan en, en fuldautomatisk espresso eller sådan et eller andet, det kan godt være, at den har 18 forskellige typer kaffe, den kan lave eller et eller andet, ikke? Men, du kan, men, du, har stadigvæk, du har stadigvæk selv valgt, hvordan, hvad der skulle ske, når du trykkede på knappen. Ikke? Så, så, med ikke andet, så kan du prøve det af, og så ved du at nogenlunde, det virker. Og nogle gange inden for, for, for hvad hedder det, datalogi, så kan man jo endda sådan lave sådan, nogle, sådan noget formel verifikation, hvor man beviser, at tingene virker, som de skal, at maskinerne virker, som de skal. Det kan vi bare ikke rigtigt med de der maskinlæringsting, fordi det ligesom ligger i den måde, de, de virker på, at de netop ikke er baseret på nogle regler, som vi har sat op. Men de har lært, lært erfaring, det vil sige, at der ligger nogle regler inde i dem i en eller anden forstand, men de er, de, de er bare så komplekse. Og, og, så, og så, hvad hedder det, viklet ind i hinanden, ikke? At, at, at vi står derude for, og ikke rigtig kan, kan, kan finde ud af, om de så altid vil gøre det, de, de skulle, og det er meget, meget svært at være sikker på, at de gør det, de, de, de skal, ikke? Og, så, og så er det, at vi begynder at tænke, huh, vent lige lidt, <laughs> måske skal vi gå ind og, og være lidt forsigtige med, hvordan, hvordan vi bruger de her ting, ikke? Så, så, så det er i hvert fald et, et, et stort aspekt af det her med at tænke, at jamen, vi, vi bliver nødt til at lovgive for det her, fordi, øh, fordi det er noget, som på en eller anden måde, det er en ny kategori af teknologi i forstand, ikke? I, I, forhold til, hvordan den, hvordan den opfører sig, og hvad, vi, og hvad vi ligesom ved om, om, hvordan den vil opføre sig. Det er så en ting, altså det her med, at vi kan have mangel på gennemskuelighed. Altså at, at vi kan sige, når man, hvis nogen siger, når man lad, os, fyre dommerne i Danmark, og så bruger vi algoritmer til at beslutte, om folk er skyldige eller ej, Så, er der jo, så tænker man, ah, okay, vent, lige lidt, ikke? Øhm, så, så selvfølgelig er, er, er vi interesserede i at gå ind og, og regulere det, på det her. Og så er der jo også noget med omkring, at algoritmer sådan i en vis forstand kan være sådan mere proaktive, altså at, at, at de ikke nødvendigvis bare altså det er ikke nødvendigvis bare det her værktøj, som venter på at blive taget op af værktøjskassen, og så bruger vi det, som vi nu har lyst til det. Så der er ligesom hele tiden et menneske, der, der ligesom vælger at bruge det her værktøj på den måde, man vil. Men at, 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 at kunstig intelligens jo også, altså vi kan også lave robotter som sådan, er, er proaktive, ikke? og som, som tænker, her er der brug for min hjælp, og, og så går jeg lige ind og løser det her problem. Det er jo, det er jo fedt nok i, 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 som idé, <laughs> men det kan også gå helt galt. Ikke? Og jeg tror også, når vi snakker om algoritmer, det, fordi det behøver heller ikke at være meget, meget engliseret kunstig intelligens, der er også helt det her med, at vi bruger algoritmer til for eksempel at, at vælge, hvad for noget indhold folk ser på sociale medier og sådan noget, ikke? Og det, og det er også kunstig intelligens det er meget, meget simplere. Men det har vi jo så fundet ud af, at det har, det har også visse slagsider i forhold til, at det kan måske øh, bidrage til ekstremisme og sådan noget, fordi man, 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 man på en eller anden måde, man får den her effekt, hvor man får mere og mere af det, ligesom, man har vist interesse i. Men det kan være, at man ender med at blive eksponeret for mere og mere ekstremistisk indhold eller et eller andet. Ikke? Altså, så, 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 så nogle af de der... Øh, grundlæggende mekanismer, som har sikret, at vi, at, at vi har sådan en eller anden, nogenlunde form for velfungerende demokrati, fordi vi alle sammen ser de samme debatter, eller i hvert fald indimellem taler med hinanden, og også folk, vi er uenige med. Ikke? Altså, hvis alting foregår på sociale medier, hvor vi er i hver vores øh, hvad hedder det afgrænsede øh, sociale gruppe, så, så, så er der lige pludselig nogle ting, der, der ikke giver sig selv længere. Øh, og så kan man sige, jamen er det, er det på grund af kunstig intelligens? Ja, lidt er det jo, fordi det, det, det er jo... Det, grunden til at det her kan lade sig gøre, er jo fordi man har algoritmer, der udvælger indhold. Ikke? Altså det er jo simpelthen... Og grunden til, at vi kan være i små grupper, og at det vi ser er meget forskelligt, det er fordi, at det er algoritmer, der gør det. ikke Fordi det er algoritmerne, der er redaktørerne. Så det svarer jo til, at der ikke er ligesom... 5 øh, fem dagblade i Danmark, eller hvor mange der nu er, er der er nok, nok nok flere, men okay, altså, altså øh, der er stadigvæk flere. Anyway. I stedet for at have en landstækkende dagblad i Danmark, så har vi så øh, et eller andet 200.000 eller, eller sådan et eller andet. Ikke fordi det er algoritmerne, der laver dem, og så får vi hver vores, vores egen version af det. Det giver bare nogle udfordringer, og nogle gange så, så opdager vi det der, de der udfordringer lidt på bagkant. Som, som jo også er meget relevant, når man snakker om lovgivninger og siger, om kan vi kan vi altid, altså også i forbindelse med ai act og sådan noget ikke AI-forordningen i, i EU, altså at kan, kan vi, altså, kan, kan vi allerede nu se øh, hele det her landskab, og så, og, så, og så kan vi lave én gang for alle loven om alt det her. Det er nok meget tvivlsomt, fordi det er noget, der er i udvikling. Altså, så det svarer jo også lidt til, at i, i, altså, hvad er der hvad er der sket i trafikken. Altså, hvordan har det udviklet sig? Hvordan regulerer vi regulerer ting med lyskrydser og siger, at skal, du må holde dig i højre side af vejen og det ene og det andet? Ikke? Men det er jo klart, det er også noget, der har udviklet sig. At, det, altså, at, at når man begynder at få køretøjer og man begynder at få biler og cykler og fodgængere, og det bliver kompliceret, så finder man noget af, hey, det her det er, det er fuldstændig ude af kontrol med mindre vi, vi begynder at regulere på det øhm, og der er det jo nok desværre virkeligheden at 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 man at at nogle gange så opdager man tingene lidt på bagkant. Jeg tror for eksempel ikke jeg, jeg tror ligesom i forhold til slag, altså hvis vi bare tager sådan noget som sociale medier, som eksempel slavsiden af sociale medier, tror jeg ikke der var nogen der kunne have forudset og det var i hvert fald ikke nu kan man synes, hvad man vil om Mark Zuckerberg, men jeg er ret sikker på, at det ikke, altså det ikke var en del af hans oprindelige drøm at skulle beskyld for at, at, at få folk til at, at blive ekstremistiske, eller eller at, at der ligesom var nogle, nogle mekanismer, der gjorde, at folk på med at bruge alt for meget tid på sociale medier og, og sådan noget. Ikke? Altså, så så, så, så der kan godt, man kan godt ligesom have nogle idéer om, og bruge teknologi til gode ting, men, men det viser sig så senere, at der, der er også nogle, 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 nogle slagsider, som man bliver nødt til at gøre et eller andet for, at, og, og, og på en eller anden måde regulere på, så, så, så det bliver meningsfuldt. Men det er ikke kun gennemskuelighed og stabilitet, der mangler i den kunstige intelligens. Der mangler også den sociale dimension. Den her robot, det er jo sådan en øh, social interaktionsrobot og sådan noget, ikke? Men altså, det er jo sådan, det, nu har vi jo selv programmeret dem, ikke? Men ellers er de jo bygget til sådan at, øh, at hjælpe folk øh, med at finde vej på krydstogsskibe, eller, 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 eller ligesom få bestillinger i sushi i Japan og, og sådan noget, ikke? Så, så det, den, er sådan ikke, den er ikke bygget til at løfte tunge ting eller sådan noget, men den er bygget til social interaktion, som... Som også er grunden til, at, at vi leger med dem her, fordi jeg er meget optaget af, af sociale aspekter af, af kunstig intelligens. Altså, hvordan gør vi ligesom, fremtidens computer og smartphones og robotter socialt intelligente, så de ligesom, på en eller anden måde kan sætte sig i vores sted og forstå, øh, forstå ligesom, hvad, hvad det er, vi måske ønsker og tænker, eller hvordan, hvordan de ligesom, kan hjælpe os. Øh, og det er en af de der meget, meget store udfordringer af kunstig intelligens. Fordi man kan sige også... Også, også når vi snakker om, om, om lovgivning og hvor det her er på vej hen og tillid eller mangel på tillid og gennemskuelighed og sådan noget. Altså meget af det handler jo faktisk også om det sociale, fordi det handler om relationen imellem øh, mennesket og så den her maskine. Ikke? Og, og det er jo bare på mange måder mangelfuldt, som det er nu. Ikke? Øh, og, og, og noget af det, der jo går galt, det er, at, at, at vi så siger, at lad os udvikle en, en, en maskine, som kan... Øh, afgøre ligesom, om øh, en borger skal sanktioneres, eller nogle af de der ting, man blandt andet har kigget på i, i, i Danmark. Ikke? Øh, og så sige, lad os lave den her algoritme, som kigger på historiske data, og så skal den, ligesom, øh, så kommer den op med en afgørelse, eller et, et forslag til en vurdering af den her situation. Ikke? Jo, jo, fint nok, men så, så kan det godt være, at den siger, at om den her borger bør du sanktionere, så vil vi gerne forstå, Måske, eller, altså, ja, hvis det er mig, der er ansvarlig for at træffe beslutningen, så vil jeg jo gerne forstå, hvor, hvor den anbefaling kommer fra. Og der vil jeg jo normalt, hvis det havde været dig, der havde sagt det til mig, eller hvis nogen havde sagt det til mig, så, så vil jeg jo, så vil jeg jo ligesom, øh, måske stille et spørgsmålstegn ved det. Ikke? Så vil jeg sige, sådan, nå, men, ja, okay, nå, det synes du så, men hvorfor synes du det? Og så kan det være, at du kommer med en eller anden forklaring, som, er, som jeg synes er langt ude, og så siger at okay, det, jeg forstår ikke, hvad du siger, eller jeg synes ikke, det er god grund nok, eller, og så har vi en dialog. Øh, og den her dialog, det her med at forsøge at forstå hinanden, ligesom at du prøver at forstå, jamen, hvad er det egentlig, vi er ved at have ud, eller hvad er, det en for, hvad er det for en forklaring, som jeg egentlig efterspørger? Og det skal jo også forklares, så jeg kan forstå det. Fordi det kan godt være, at du kan forklare det på højere og lavere abstraktionsniveau. Der foregår en masse der omkring social intelligens. Og hvis vi havde en bedre styr på det, så hvis vi bedre forstår menneskets sociale intelligens, så vil vi måske også være bedre til at bygge algoritmer og lave kunstig intelligens, som, som vi egentlig bare i udgangspunktet havde mere tillid til, og, og, ikke nødvendigvis behøvede at tænke så meget over, at vi skulle sørge for at regulere, fordi at de netop ville kunne sætte sig i menneskers sted og ligesom forstå den kontekst, de er i at gøre det rigtige. Kunstig intelligens har mange stærke sider, men også mange svage. Og helt basalt handler det meget om de data, systemerne er trænet på, og algoritmerne, de er programmeret med. Og det betyder, at intelligens kan være et lige lovligt stærkt udtryk. Generelt altså, så er kunstig jo ikke kunst, altså den er jo ikke et, den er ikke kunstig, den er ikke intelligent. Så det er rigtig skidt ord faktisk at bruge om, om de her statistiske modeller. Det den er, det er, at den kan trænes. Men den trænes i en bestemt retning altid. Så hvis du har, har blinde pletter i din retning, så vil den også have de blinde pletter. Så det vil altid, og det kommer igen ned til i hvert fald min teoretiske opvisning, det her med, at det er politik i den forstand, at du bestemmer, hvad den er god til. Du optimerer, hvad den, hvilken retning den vil være god. Der hvor, hvor øh, og der kan du sige, så overser du børn, hvis du ikke træner den på børn, som at det her, det er et barn, og det skal du have en bestemt, sensitivitet overfor, eller eller du skal ikke køre ind i den her lastbil, og en lastbil ser sådan ud, øh, og den kan være vid og gå ind med himlen, og det skal du være opmærksom på. Altså, så der er rigtig mange ting, vi undervurderer, de ting, der skal fortælles et lærende algoritme, for at den kan performe på den bedst mulige vis. Og derfor ser vi også, at algoritmer performer bedst inden for forholdsvis lukkede processer. Så du kan få en, lærne lærende algoritme til at performe mega godt, for eksempel inden for lagerhåndtering. Fordi der kan du styre, du kan styre de kontekster, den indgår i. Du ved, du kan superoptimere, hvordan en robot kan køre, øh, fordi du har faciliteterne til den. Du ved, der er ikke noget. Hvis der så er noget, der står forkert, eller hvis den står på en forkert måde, så kan det være, der går fejl. Men du kan virkelig du, du kan fastholde ting. Øh, hvis du havde... Øh, hvis du havde vej Baner, der kun var til automatiserede busser eller til automatiserede biler, så vil du også bedre kunne styre det, end når det er sådan, at en automatiseret bil skal køre imellem andre ting, som ikke er inden for dit kontrol. Det er der, det begynder at blive et problem, fordi at agensen ikke er forudsigelig. Så hvis du ikke kan forudsige agensen fra det, der influerer, og derved ikke kan prætræne den på noget, så den har set alle mulige udfald, det er der, det begynder at blive et, et game, altså, hvor det kan ende ret galt, fordi du ikke kan forud, forudse, hvad der kommer til at være aktuelt. Du behøver ikke nødvendigvis at forudse udfald, men du skal kunne forudse, hvad der kan komme ind og forstyrre et eventuelt forprogrammeret outcome for den her, for eksempel den selvkørende bil. så for mig, der er det bare ikke intelligent endnu. Altså, og jeg har også svært ved at se, hvordan vi inden for en rimelig fremtid kan komme derhen. Der, hvor det virkelig sker i øjeblikket en stor udvikling, det er ikke kun mængden af data, du har mulighed for at, at, lade de her modeller se. Det kan vi se med sprogmodellerne. Der er det virkelig massiv mængde af data, den kan få lov til at se. Og derfor kan den blive rigtig god til for eksempel at lave sprogkorrektur så Den er virkelig god til det. I hvert fald på engelsk og på nogle andre og faktisk også på dansk, vil jeg sige. Den bliver bedre og bedre i hvert fald. Der er også nogle andre processer, den kan være virkelig god til, fordi den har set rigtig meget tekst. Så det kan du godt optimere, fordi det er kæmpe datamængder, vi snakker om. Og så er der bare andre områder, hvor den fejler big time. Og det er måske meget godt, at den gør det ikke. Øh, især sådan noget som, der hvor jeg kan. Der hvor jeg kan. Jeg er ikke en bekymret type som sådan. Men, men der er i nogle, nogle områder, hvor jeg synes, at den går lige lovligt hurtigt, men hvor konsekvensen af dem ikke helt er overskueligt. Information warfare, men mere også bare hardcore warfare. Altså robot-AI-robot-krigsførelse. Øh, øh, hvor du ikke skal se nogen i øjnene, før du skyder. Hvor du kan detektere, og du kan sige, så kan du måske bedre ramme et bestemt mål, og ikke skyde massivt på alt og alle. Det kan jeg ikke helt overskue i mit hoved. Nu er det heller ikke mit forskningsområde, skal jeg lige sige, så jeg kan godt bruge 20 år af mit liv på at spitse på det, og der er sikkert mange flere, der ved noget om det end mig. Det er i hvert fald et område, hvor jeg synes det er i hvert fald en udfordring i forhold til den agens, der ligger fra en human side. I forhold, hvis jeg skal blive på min egen forskningshjemmebane i forhold til sociale medier, i forhold til informationsgenerering, søgning, så er det som som jeg synes er en udfordring, det er de der loops, vi kan komme ind i, både som kultur, hvor vi fremhæver nogle kulturer over andre, og nogle normer over andre, men også, at man kan få sådan en, at man kan komme ind i nogle loops omkring kollektiv, kollektiv fatig, eller sådan energi, altså hvor vi hvor, vi ikke rigtig, hvor alle egentlig mener, det samme, fordi det er det, vi bliver eksponeret for, og det er det, der bliver fremhævet. Så den her diversitet, øh, måske mere, hvis vi ikke er opmærksom på det i hvert fald, at de her fremhævningsmaskiner, som jeg egentlig mener, det er, og det er både i forhold til det kunstige intelligensdel, men det er også i forhold til den netværksstruktur, der, der gør det op, og, og personaliserede struktur, Der er alle, de er alle tre faktorer, der ligesom går hen imod det samme. Og jeg tror, hvis vi ikke er opmærksom på den her energi, det kan skabe, den her, øh, vi gør, som, som, nu en algoritme anbefaler os, eller hvis vi jo ikke altid, når vi bruger, eller meget sjældent, når vi bruger algoritmiske universer, ved vi ikke nødvendigvis, hvad vi går efter. Hvis du søger et eller andet på Google, så er det ikke sikkert, du, du ved lige præcis, hvor du lige skal ende hende. Og hvis du ved det, så beror du ret meget på det, du får. Og du spørger gul om noget, som ikke engang din bedste ven eller, eller forældre eller børn eller, eller partner ved. Den skrøbelighed, der ligger i det, synes jeg er inden for mit eget forskningsfelt. er jeg er jeg i hvert fald opmærksom på, at, at den, den skal vi lige være lidt påpasselige med. Hvordan er det, vi som samfund, ikke nu, ikke 10 år, men måske 20-30 år, hvad er det for en... Hvad er det for en magt, der tilskrives, hvis det er, at vi alle sammen agerer inden for de spaces? Fordi der er ikke nogen, der er ikke nogen som helst ting, der tyder på, at de her digitale universer bliver mindre. Altså dem, der siger, at så dør sociale medier, jamen det kan godt være. Men der er ikke nogen, der tyder på, at der ikke kommer noget, der erstatter det, som er endnu mere, skal man sige, intrusive, eller eller at der er i hvert fald ikke noget at tyde på, at det bliver mindre digitalt. Og selvom der er modbevægelser i retning mod, dem, så skal vi gå tilbage til kontanter, eller vi skal øh, have gå øh, søge ud mod landet og dyrke jorden og ikke have nogen som helst digitale devices. Det er der jo altid, der er altid de her modtendenser, men men der skal meget pusses i den anden retning for at den bevægelse virkelig gør en forskel. Så når det ikke er tilfældet, så synes jeg, at vi begynder at have en situation, hvor vi skal tage højde for det her med øh, skabningen af enshed. Og hvad er vores, hvad er vores kulturelle og samfundsmæssige modtræk til at, sim at stimulere en, øh, en, et ønske, måske om ikke kun diversitet på sociodemografiske parametre? som er meget i vælten i øjeblikket med køn og alder og seksualitet og alle de her forskellige. Men faktisk sådan helt ind i vores sind. Hvordan får vi, hvordan får vi gjort plads til? Fordi hvis vi alle sammen er trænet i, at nyt er det, som algoritmen fortæller, er nyt. Er det så egentlig virkelig nyt? En anden ting, som jeg synes også er ekstremt vigtigt spændende, i hvert fald for mig, både som forsker og også selvfølgelig som agerende i samfundet, det er, hvis vi alle sammen optimerer til, at, at vores AI kan hjælpe os med automatisering. Og det tror jeg virkelig, den kan. Der er mange processer, som bliver ekstrem. Altså for eksempel bare inden for mit eget arbejde. Jeg forsker og ansat i et ekstremt byråkratisk system, hvor, hvor politikere vil have mig til at udfylde alle mulige mærkelige ting. Altså jeg vil lykkeligt bare sige, lav mine regnskaber eller lav et eller andet rapportering ind til de der skide politikere, så jeg kan lave noget forskning eller noget undervisning. Ikke? Eller sidde her og fortælle om, hvad er egentlig, egentlig, den viden, som genereres. Ikke? Hvis vi superoptimerer i forhold til det, så bliver vi som et samfund nødt til at tage til, hvad giver mening? Altså, hvad giver så mening for os at lave? Og det synes jeg er et større spørgsmål, end nu kommer AI og undergraver vores samfund det kan godt være, de gør det på nogle punkter, men at vi som samfund skal opfinde, hvad giver mening? Ikke kun som samfund, men hvad, hvis du har din personlige AI, hvilket er det, vi har nu, og det eskalerer sandsynligvis mere i fremadrettet, så skal jeg også finde ud af, at jeg skal sammenkøre, hvad giver mening for mig med, hvad giver, hvad giver mening for samfundet. Og det er jo selvfølgelig en spændende proces, som er jo ekstremt filosofisk. Men også, altså, det er jo igen det der med, at AI en bliver et spejl på de udfordringer, men også ting, hvor vi kommer til kort. det synes jeg er både er spændende og også kæmpe udfordringer. Jeg kunne godt tænke mig, at diskussionen om, om kunstig intelligens også får fat i nogle af de her, for mig, måske endnu mere vigtige spørgsmål, som vi skal stille til vores egen væren i det her socioalgoritmiske Univers, Fordi vi kan ikke fjerne algoritmerne, men vi skal arbejde med dem. Og det, det synes jeg er spændende, og det er der, jeg gerne vil hen, at diskussionen kan få fat ned i den kerne. Hvad er det for en mening, vi skal optimere? Kunstig intelligens giver os mange etiske og moralske udfordringer. Helt konkret er det eksempelvis meget vanskeligt at skabe den perfekte selvkørende bil, hvis det overhovedet kan lade sig gøre. For der er utroligt mange ting, som bilens kunstige intelligens skal være trænet til at kunne reagere på. Og der er ikke global enighed om, hvordan bilen skal reagere i forskellige situationer. Forskere på MIT har lavet et eksperiment, de kalder Moral Machine. Folk fra 233 lande og territorier har givet deres mening om, hvilket liv, der skal prioriteres højst i en situation med en selvkørende bil, hvor en kollision med mennesker er uundgåelig. I eksperimentet var der tale om ni forskellige situationer. I en af dem var bilen i en situation, hvor en kollision med en ældre kvinde eller et barn var uundgåelig. Undersøgelsen afslørede overraskende kulturelle forskelle. I flere asiatiske lande var der en klar holdning til, at den ældre kvindes liv skulle prioriteres højst, mens tendensen i flere vestlige lande var, at barnets liv skulle reddes, mest markant i Frankrig. Der går lang tid, før vi slipper de selvkørende biler løs, hvis overhovedet. Men der er mange andre komplekse udfordringer med anvendelsen af kunstig intelligens til forskellige formål. EU's AI Act skal håndtere disse udfordringer, som vedrører mange forskellige områder i samfundet. Og i udviklingen af den europæiske lovgivning er der lagt stor vægt på, at mennesket sættes i centrum, når de forskellige risici skal vurderes. Altså, forud for den her lov om kunstig intelligens, der gik der et meget, meget langt arbejde i EU, hvor rigtig mange mennesker var involveret i at prøve at formulere, hvad er det for et, et værdigrundlag, der skal, som de her regler for brug af kunstig intelligens og teknologi i Europa skal være baseret på. Og der synes jeg, at der blev truffet nogle, nogle ret vigtige beslutninger om, at man vil have det, som man kalder en human-centric, eller en menneskecentrisk tilgang, altså at udgangspunktet skal være det enkelte menneske, det enkelte menneskets værdighed, frihed og rettigheder. Det er det, der skal være i centrum for de krav, vi stiller til teknologiudviklingen. Det betyder ikke, at vi ikke også skal være gode til innovation og konkurrence og marked osv. Og i Europa. Det skal vi selvfølgelig også, men, men udgangspunktet er det enkelte menneske og de rettigheder, som mennesket har. Man kan sige, at der har været sådan en, en stor begejstring, også i Danmark, for at, at afprøve mulighederne for kunstig intelligens. Og der har også været sådan en stor optimisme i forhold til, hvad det kunne. Øhm, der har været i gang sat en, en masse forskellige spidsprojekter, hvor man har brugt kunstig intelligens, for eksempel på beskæftigelsesområdet og på socialområdet, til at estimere risici, for eksempel. Altså estimere noget om fremtiden ved brug af kunstig intelligens, for eksempel og komme med forudsigelser om, øh, hvor der kunne være en risiko for langtidsledighed, hvis vi var på beskæftigelsesområdet eller et for socialområdet, øh, hvor der kunne være nogle, nogle, nogle særlige udsatte børnefamilier, øh, hvor der skulle være en eller anden meget tidlig indsats overfor. Og mange af de eksempler, hvor man har forsøgt at bruge det der, og de pilotforsøg, de er i dag lukket ned. Øh, faktisk alle dem, jeg kan komme i tanker om. Og det tror jeg er udtryk for, at man har været lidt for hurtigt til at sætte nogle forsøg i gang på nogle områder, hvor det faktisk gik rigtig tæt på den enkelte borger, og hvor det handlede om at forudsige, altså hvor det handlede om at bruge de her modeller, som jo er sandsynlighedsberegninger. Det er jo statistiske modeller baseret på sandsynligheder til at sandsynliggøre en eller anden mulig risici i fremtiden. Og det er et. Et, et scenarie, hvor du både siger risici og fremtid og tæt på den enkelte borger og statistiske modeller, det er ikke en særlig god kombi, fordi der er du altså potentielt inde på noget, hvor du ikke kan... Der må der ikke være fejl, og der må ikke være øh, en masse bias i systemerne, sådan at det for eksempel at, øh, som var, var en af de fejlsituationer, der var at ældre børn øh, generelt blev vurderet til at være i højere risici end yngre børn, eksempelvis, fordi det var det, som datamaterialet, som maskinen var trænet på, afspejlede. Øh, og det er, jo, det er jo klart, det er modeller, som er trænet på data, og i og med, at der vil være ofte forskelle og bias i datamateriale, så kan du få sådan nogle skævheder, som så kommer ud og, og påvirker det output, du får ud. Og hvis du så øh, også, har, du er ret ny i forhold til at bruge de her systemer i den offentlige forvaltning, det vil sige, at der kan også ofte være en risici, for, at man faktisk tillægger de her vurderinger og prioriteringer mere vægt og måske ikke går så kritisk til dem, som man, som man skulle. Og derfor kan der komme bias. Både. Der, der, der bias både de data, der kommer ind, der kan være bias i den måde, modellerne er bygget op, og der kan så også være det, man kalder automatiseringsbias i den måde, vi bruger modellens resultater. Altså det, at vi tillægger den mere vægt, end vi egentlig skulle, selv om det er beslutningsstøtte, og der derved også skal en, en sagsbehandler ind over og vurdere resultaterne. Man kan sige, at loven om kunstig intelligens, den er bygget op øh, som en, øh, en produktregulering. Altså det vil sige, at man siger, at et kunstig intelligenssystem det er et produkt tilsvarende andre produkter, vi har på markedet. Og det skal, det skal selvfølgelig være sikkert og ansvarligt, før det bliver introduceret på markedet. Så der går man altså ind og siger, hvad er det for nogle mulige risik, risici for den enkelte brugers rettigheder og den enkelte brugers sikkerhed, som det her produkt det kan have. Så det er sådan en, en, det, man kalder en risikobaseret tilgang, man tager, hvor de krav, som virksomhederne skal leve op til, de afhænger af, hvor stor en risiko produktet udgør. Og der opererer man med fire risikoniveauer. Man kan sige, at man har sådan en pyramide af risici, hvor du har nogle anvendelser, nogle produkter, der er helt forbudte. Du har nogle produkter eller nogle systemer, som man siger, at det er højrisikosystemer. De udgør en høj risiko for den enkelte borgers rettigheder. Og så har du nogle med minimal eller ingen risiko. Og hvis vi ser på dem med minimal eller ingen risiko, så kan det for eksempel være, det kan være nogle simple spilsystemer, spamfilter, kalendersystemer, sådan rimelig harmløse systemer, hvor man siger, okay, her er der ikke nogen, nogen særlige krav til udviklingen, der kan være nogle adfærdskodex, man skal følge, men der er ikke i øvrigt større krav til udviklingsprocessen. Så er der dem med en mindre grad af risiko. Det kan være chatbots for eksempel, hvor man siger, at her er der nogle krav om transparens, sådan at når du som menneske interagerer med en chatbot eksempelvis, altså med et stykke kunstig intelligens, så har du krav på at vide, at det er en kunstig intelligens, du interagerer med, altså det er en maskine, du interagerer med, og ikke en medarbejder, der er i den anden ende. Og så er der den store midterblok af pyramiden, som er det man kalder højrisikosystemer, altså systemer hvor man siger, her kan der være en høj risiko for den enkelte bruger af systemet. Og det er det er det kan man sige som er hovedparten af loven det som den handler om at opstille krav her, og det kan være det er det er systemer som kritisk offentlig infrastruktur, det kan være rekrutteringssystemer, uddannelsessystemer, systemer, der bliver brugt i sundhedssektoren, tildeling af offentlige velfærdsydelser. Altså det er en bred vifte af applikationer, hvor man siger, at her er der en lang række krav til udviklingsprocessen, hvor man skal sikre sig, at der er transparens, at der er kvalitet i data, at der ikke er bias at systemet er hvad skal man sige, omgæret af nogle ordentlige sikkerhedsprocedurer, og der er kontrol og tilsyn med det osv. hele vejen igennem udviklingsprocessen, og også når det kommer på markedet. Og endelig så er der anvendelser, hvor man siger, at her er den potentielle skade så voldsom, at de her systemer, dem forbyder vi simpelthen. Og det er for eksempel systemer, som i realtid kan aflæse dine følelser, altså dine ansigtsudtryk, det vil sige hive biometriske data fra dig så at sige. Det kan være systemer til der laver det vi kalder social scoring. Altså der går ind og automatisk øh, sammenstiller en masse forskellige data om dig og på den baggrund laver nogle vurderinger af om du er en god og ansvarlig samfundsborger. Det er det, som man nogle gange... Altså det, Kina bliver ofte trukket frem som, som eksempel her, hvor det er automatisk profilering af, af befolkningen med henblik på at vurdere egenskaber. Det er også en af de ting, man siger, der er, der er forbudt. Så er der det, der i, i loven hedder subliminale teknikker, og det er ikke sådan super klart defineret, hvad det er. Men sådan som jeg forstår det, så er det systemer, der manipulerer dig, altså der går bag om din bevidsthed, så at sige, for at forsøge at påvirke dig. Man kan sige i forhold til den her risikotilgang, altså den er i og for sig fornuftig nok, og på mange måder, måder svarer den også til den måde, som man inden for menneskeretten vil gå ind og vurdere virksomheders ansvar i forhold til deres produkter og services, det vil sige se på, hvor stor en risiko er der for, at man påvirker en borgers rettigheder negativt på det her område, og hvilken proportionalitet og nødvendighed er der i, i det indgreb, du laver i borgerens rettighed. Så på den måde er risikotilgangen i og for sig fornuftig og på mange måder overensstemmende med den menneskerettelige tilgang, der, hvor man kan sige, at der kan opstå nogle problemer, det er, synes jeg, på to områder især. Den ene er det her lidt statiske udgangspunkt med, at man på forhånd har defineret, at det er de her anvendelser, der er høj risiko, det er de her anvendelser, der er forbudte, og det er de her anvendelser, der er lav risiko. Fordi man kan sige, at det er super dynamisk. Altså, og hvordan kan man upfront, mens man sidder og udvikler et system, forudse præcis, hvordan det vil blive brugt i en eller anden konkret arbejds- og landekontekst. Så der kan man sige, at det er rigtig, rigtig vigtigt, at de her risikovurderinger og risikoanalyser bliver koblet med analyser, der er knyttet til den konkrete brugssituation. Sådan at man godt nok har en, en, en risikoopdeling, der knytter sig til udviklingsprocessen, men at man kombinerer den med risikoanalyser i i brugtagningen af det konkrete produkt. For eksempel når en offentlig myndighed begynder at bruge et eller andet system, som er baseret på kunstig intelligens, at man så supplerer den oprindelige risikoanalyse med en risikoanalyse i den konkrete brugsituation. Og den anden vigtige ting, det er, at de lister, der ligesom angiver, hvordan den her opdeling i pyramiden er lavet pt, at den løbende og dynamisk kan opdateres, fordi der kommer hele tiden nye anvendelser og nye produkter og nye systemer på markedet. Så det er ikke noget, man kan sidde sådan på forhånd og lave en eller anden stor skrivebordsøvelse over og tro, at man har en udtømmende liste. Den 8. december 2023 bliver der indgået en politisk aftale i EU om AI Act. Loven skal nu til godkendelse hos medlemslandene og parlamentet, og der kan i den proces forekomme ændringer i lovteksten biometrisk kategorisering, ubegrundet ansigtsgenkendelse fra internettet og videoovervågning bliver forbudt. Det samme gør social scoring, følelsesgenkendelse på arbejdspladser og uddannelser, samt systemer, der manipulerer menneskelig adfærd eller udnytter sårbarheder hos mennesker. Der er dog visse undtagelser. Medlemslandene må eksempelvis bruge biometrisk identifikation til at forsøge at forhindre terrorangreb eller søge efter ofre og mistænkte ved alvorlig kriminalitet. Selvom det dermed kan blive et vigtigt værktøj for samfundets retshåndhævelse og beskyttelse af borgerne, giver det også anledning til bekymring for, at vi er på vej mod et overvågningssamfund, hvor de indsamlede data kan blive misbrugt i forhold til borgernes fundamentale rettigheder. Systemer, der er klassificeret i højrisiko, skal være gennemsigtige respektere fundamentale rettigheder og kunne håndtere bias effektivt. Udbydere af disse systemer skal levere grundig og vedligeholdt information om, hvordan systemerne trænes, programmeres og kontrolleres, og der er også et krav om menneskeligt tilsyn med højrisikosystemer. Når folk agerer med f.eks. chatbots, skal de tydeligt informeres om, at de kommunikerer med en maskine og deepfakes og andet indhold der er skabt af kunstig intelligens skal tydeligt mærkes. Reglerne for de såkaldte generative modeller inden for kunstig intelligens der er i stand til at udføre mange forskellige opgaver bliver underlagt og krav. Endnu og krav gælder de allermest avancerede modeller med meget stor ydeevne, som blandt andet omfatter ChatGPT. Jeg synes det er og sådan er det altid når der bliver introduceret en ny teknologi. Altså så er der sådan en periode hvor man er meget optimistisk i forhold til hvad det kan og det er også fint nok at være optimistisk. Og jeg er sikker på at at de her systemer, de har et kæmpe potentiale og de kan også. De kommer til at forandre vores samfund på mange områder, men det er også rigtig vigtigt at være opmærksom på at det er, det er systemer, det er matematiske systemer, øh, og det er noget. Det er en anden intelligens end den menneskelige intelligens. Den menneskelige intelligens kan nogle andre ting. Og det synes jeg, det er vigtigt at, at holde sig for øje, at øh, i forhold til at knuse enorme mængder data og finde mønstre i data, jamen der kan vi da på ingen måde konkurrere, det er klart. Men der, hvor den menneskelige intelligens kan noget helt andet, det er jo hele vores, hvad skal man sige, multisanse åndsapparat, som gør, at jeg kan forstå også det, du ikke siger, og alt det rod, der er i det, du siger, og modsigelser og usammenhængende ting, og knytte små sporadiske stykker information med noget, som jeg hørte for en uge siden eller for et halvt år siden. Og den, hvad skal man sige, meget mere rodede, kaotiske, delvis intuitive måde at skabe mening på, som er den menneskelige, den er jo rigtig, rigtig svær at lægge ind i en, en matematisk model. Og derfor så synes jeg, det er det er vigtigt i, i alt det her hype omkring kunstig intelligens og nu de nye øh, sprogmodeller at huske på, hvad det er og hvad det ikke er. Jeg så nogle tal, hvor der var nogen, der forudsagde, at chat i løbet af ganske få år ville erstatte mellem 60 og 70 procent af alt vidensarbejde. Og det har jeg bare virkelig svært ved at forestille mig, må jeg sige. Fordi jeg synes, jeg kan sagtens se, at, at den der tekstgenereringsmotor kan bruges på rigtig, rigtig mange områder. Men jeg vil stadigvæk sige, at hvis, hvis jeg for eksempel bruger den til at generere breve, eller til at lave en, en oversigt over en masse forskningslitteratur på et givet område, så er det gode resultat er stadigvæk dybt afhængig af både det input, jeg giver, men lige så meget den evaluering, jeg laver af det, der kommer ud. Og den evaluering, den kræver igen, at jeg eller... Den pågældende bruger af de systemer har et, et, et vidensniveau, øh, som er rimelig højt i forhold til at vurdere det, der bliver, bliver spyttet ud i den anden ende af de systemer. Jeg bliver lidt forundret, når jeg ser, at så mange mennesker øh, skal svare på, hvad det er, som mennesker kan som maskiner ikke kan om ikke ret lang tid. Det har jeg lidt svært ved at forstå. Altså, vi kalder det kunstig intelligens, men det er jo, det er jo meget, meget, meget komplekse, avancerede matematiske, statistiske modeller, som kan lige præcis det, matematiske modeller kan, og lige præcis ikke kan det, som er det særlige menneskelige.